Hej hej derhjemme. Vi sidder her på på et strandhotel her lidt ude for eller i Dar es Salaam faktisk. Vi er kommet her til morgen. Klokken den er 10:12. Vi har lige været oppe og bestille os mad. Hernede på den ene side der ligger stranden en lille halv kilometer ude. Tabitha har haft den første skade med at få nogle mærkelige pigge i foden eller noget andet. Så dem har vi fået pillet ud med en lokal sygeplejerske. Så er der en pool heroppe, som vi har været oppe og badet lidt i, og lige for lidt siden, der regnede det lidt. Så det er meget spændende. Hej Dysse! Hej mor! Sig hej til jeres mor! Hej far! Hey Dysse, du skal lige filme de her. Sig hej til jeres venner! Hej venner! Sig en hurtig hilsen til dem derhjemme. Hej, er det godt? Hej mor, du ved jeg elsker dig. Det er godt. Stranden du, hey, stranden. Stranden. Det er den vej. Og det er den vej. Det er godt. Hej mor og far hjemme på Bornholm. Hej alle sammen. Vi hygger. Hej mor. Hej. Mor, vi har det godt. Vi skal nok passe på hinanden.